Hej og velkommen til trampolinen tricks og skills. Stor eller papbror kommer lige om lidt. Ja, så bare lad os gå op i trampolinen og hoppe lidt. Så ja, gør dig. Hold da op, hvor jeg vågner. Ej, den er virkelig underlig, den her. Ja. Har du lige hørt den? Bliver du våd? Ja. På strømperne? Ja, også det. Åh. Wow. Den er underlig. Ja. Ja, tak. Mig? Jeg laver Jeg tror ikke, jeg tør. Ja. Kom nu. Jeg ved ikke. Hvorfor? Okay, jeg gør det. Det kunne du gøre. Ja. Det var hyggeligt. Jeg var der over det hele. Trampolinen er meget våd, Ja, det er den. så den er rimelig dårlig at hoppe i. Men det er sjovt at hoppe i. Har du været med på YouTube? Han hoppede lige op i trillebøren. Det vil være sådan en stil som en trillebør. Så iPad'en ovenpå på sådan en måde. Carl. Ja. Hoppede han ned igen. Wow, jeg får våde strømper. Det gør jeg også. Gør det noget? Hvad var det? Hej Lene. Den er glat trampolinen. Jeg tror snart ikke, jeg har flere strømper tilbage. Ej, seriøst? Ja. Den indånd er også blevet våd. Hallo. Lang tid skal de videoer være? Med din trampolin. Det er særlig lang tid. Hvor lang tid har den filmet? Prøv lige at kigge. Prøv at se, jeg skal lige lave noget.
have tid. Ja. Der er gået 5 minutter, så vi ses i næste video. Så min kat den har lige været heroppe, så hej. Hvad siger du, Frederik? Jeg skal lige sige hej. Carlos skal også med. Hej. Prøv lige at tage ham op. Carlos siger også lige hej. Hej. Ses. Nå, han hoppede den ikke. Vi ses. Hej. Frederik! Amanda!